Derefter så er det tid til, at jeg skal til træning igen, hvor jeg kører ud til Brøndby. Det består stadig tit af noget badminton-træning, men samtidig så er fysisk træning også en vigtig del af det, vi laver. Jeg sørger for både at få lavet noget styrketræning, og jeg får lavet en masse bevægelsesmønstre og god rytme, fordi det er bare så vigtigt i en sport som badminton også. Efter min fysiske træning og tekniske træning om eftermiddagen, så kører jeg hjem igen. Så for at få lavet noget mad igen, får læst lidt, får set en tv-serie, og så går jeg i seng omkring klokken 9:30-10. Når man skitserer det sådan op og siger det højt, så lyder det måske lidt kedeligt selv i mit hoved, men det er bare nødvendigt for at kunne præstere ordentligt næste dag. Restitution er så vigtigt, og jeg prøver igen at give min krop de bedste omstændigheder for at præstere så godt som muligt. For der er i træningen, du bliver bedre, og hvis jeg kommer næste dag med hovedet i tasken, så er det ikke altid, at man får så meget ud af træningen. Så jeg prøver at se, om jeg ikke kan være så skarp som overhovedet muligt hver dag. Jeg har hele tiden været omkring ungerne med det badminton, og både Victors søster Johanne og Victor har jo spillet meget turneringer rundt omkring, og vi har kørt, og vi har hygget os og gjort ved, men på et tidspunkt, der spidser det jo lidt til med Victors, både med hans resultater og med de henvendelser, man får fra sponsorer osv., og på det tidspunkt, der begynder det sådan at gå lidt op for både Victor og jeg, at det her, det er jo, udover at det er sport, så er det også business. Det, der er vigtigt for mig, udover at have de rigtige mennesker omkring mig, det er, at jeg kan lægge hovedet 100% ind i det, jeg gerne vil blive bedre til, og det er badminton. Så laver Victor og jeg simpelthen en aftale om, at jeg laver en kontrakt med Victor om, at jeg er hans manager. Heldigvis også stadigvæk hans far, men er manager på den måde, at jeg tager stort set mig af alt, som der er omkring ham, sådan så han kan koncentrere sig om at udvikle sig på det sportslige. Det giver mig en helt vild ro, at jeg ved, at der tages hånd om de ting, og det er ikke noget, jeg behøver selv at sidde og lave i de timer, jeg for eksempel slapper af og gør klar til næste træning. For ellers kommer det til at gå ud over det, der egentlig er vigtigt, og det er at være god til træning. Så jeg er rigtig glad for det samarbejde, jeg har sammen med min far.